Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi noget trios og noget squash. Og vi får en masse kills med den nye bue, og vi hygger os. Ja, det er egentlig bare det. En masse highlights fra vores aften, som I kan få her. Så skal jeg også lige nævne, at min seneste video, hvis ikke du har set den, der har jeg lavet et giveaway. Og ved at jeg mod en deltager i det giveaway app på, at inde på den video, I skal selvfølgelig være abonneret og gerne like videoen også, det vil jeg sætte stor pris på, men I skal, ja hvad er det jeg prøver at sige, I skal lave en kommentar inde på den seneste video, den hedder noget med giveaway, I kan nemt finde den, ellers så kan jeg også lægge en link til den i beskrivelsen, hvis jeg husker det, men I burde kunne finde den også, og I skal bare skrive en kommentar, og så er I med et giveaway, og med et valgfrit skin her i itemshoppen, det kan være et skin til 2000, det kan være til 1200, det kan være en emote til 200, hvis I vil have det, hvor vi får lidt ekstra, hvis I gerne har til 200, men altså, I forstår vel, hvad jeg mener. Og nu hvor vi er inde i itemshoppen, så skal jeg selvfølgelig også lige nævne. Rolig koden kønne, ikke? Så det er sæt med dejlig. Det syger mig altså for vildt, at hver eneste gang, når man snakker, så bevæger min karakter sig også. Nå, ja. Det, ja. Det er faktisk ret irriterende. Det er min, ikke? Stop det med det, mate. Det er nok, fordi du har noget foran munden, du. Ja, men jeg skal heller ikke for mig. Nej, nej. Nej, det gør det. Det er heller ikke, men det, man kan kun se sig selv, og det er, åh, fuck, det er irriterende med det her skin. Det jeg havde på i går, hvor man næsten ikke kunne se det, men det her, det er bare... Hvis man taler in-game, kan man alle se det, ikke? Jo. Hvis du tager voice chat fra jer, så er det jo væk. Lige præcis, kvinde. Ja, men jeg vil gerne have voice chat på. Tænk nu, hvis der vi får en random teammate, der skriger ind i sin mic, og jeg ikke får det at høre. Eller hvis Discord lige pludselig ryger, som det sker på gangen. Det hænder. Ja, det er sket før. Og du kæmpe robot. Er det her kort? Og det er så... Er det mig, der er nok? Eller robot. Nyt kort! Du har altså godt kaldt det mig. Jamen det er kraftigt med noget lort, altså. Discord er dårligt. Ja, det er det. Ved at blive. Den golden vending machine. Og den er rentet ind. Oh shit. Er der buer i? Jeg går hen til den. Jeg vil have dem. Ja, chuck en grenade launcher. Og hvad mere? Åh. En bue! Uff. Det er jo løgn. Lyder det her som en løgn, mate? Det ved jeg ikke, hørte. Det er ikke, lyder ikke som en løgn. Åh, oh, det er den forkerte vej, jeg kigger. Jamen, jeg må stikker der. Er der fed? Den er gravet op. Jeg rammer ingenting lige nu. Jeg rammer ingenting heller. Nej, godt, ringe, så er det kommet. Godt. Skal man skræbe en bue? Ja. Jeg har også en bue. Jeg ved, hallo. Er dobbeltbog meta? Nope. Nej, overhovedet ikke. Jamen, så vi står i samme hule. Anen nok til over øst også. Så er der ham den anden, han blev... Kan man hopskyde med ham? Ja. Han bliver bare stinket. Han er ikke rigtig meget skade. Han er knocked. Der er en lige her på siden af. Ej, ja. Ej. Uhu! Triple bow meta! Gør det. Det er en bow. Første gang jeg satte den røg. Der er en bow. Der ikke fire buer. Jo. Selvfølgelig fire buer, mate. Ja, den er tom. Der er en tilbage. Ja, der er en bue tilbage. Der var langt ned. Ja, der er faktisk ret langt ned. Big UFC chat. Så lader du bare luften til det, mand. Ojo. Åh, spliffe med buen. Ned. Men du er ikke storm. Anti-Klaus alligevel. Fire buer i win. Okay, det kommer jeg aldrig nogensinde til at samle op igen. Det er sindssygt noget lort. Nej, du kommer til at samle fem op. Hvad er det? Skud de tage afsted? Jo, men han skudte sig lige hen bort. Han er ikke, han er halv HP. Han nok. Yep. Den anden er også under os, tror jeg. Det er først ham, fordi han fik den. Men der er en ude på øen, der kommer ind. Der kommer nogen her, mig. Han har ikke noget liv om det. Ja, heller ikke. Men der er flere. Der er et helt hold. Ja. Knocket den ene. Nice. Ikke så meget liv der. Den anden sidder i boksen. En. Nå, han død. Nå, okay. Jeg tænkte, det var ham, der var nok. Angreb. Jeg har det dårligste våben i hele verden. Jeg ramte en 100. Jeg ved ikke, hvem af dem det var. Han en er nok, så det er nok ham. Det var nok ham, ja. Jeg snakker, ja.
for. Det er ikke min shotgun. Jeg har ramt 80 skud. Ja. Det var ikke lige min shotgun, jeg havde fremme der. Velkommen tilbage. Har du fødselsdag? I dag er det nu Fis fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave for. Nej. Min mor kom lige op med et flag. Er det ikke lige en fødselsdags-emote? Det er der ikke. Hvordan er det? Skal alle sammen løbe rundt i... Der er også en hel... Der er en hel backpack og alt muligt. Hey! Perfekt! Synchronized! Han laver bare spray down her. Oh shit, han er der. Han er død. Og lige den der lige her. Der er lige en ubi op. Jeg er nok en. Jeg er nok ham over Jeg er, jeg skal lige have en ubi op. Den ene er ramt 30. Keep. En der bygger sådan til mig. Keep moving forward. Nej, der er helt ubi. Du rører ned nu. Jeg er død. Åh, jeg må. Ja, fuck, jeg kan ikke bevæge mig. Oh, no, no. Hvad fanden er det, jeg kigger på, altså? Vi ligger og laver børn. Jeg har 1 HP. Er der ikke et campfire her, men altså? Jo. Skønne land på et campfire nu. Jeg sætter ikke holdet den. Ja, men det er vist. Jeg sætter ikke med. Jeg skulle bare holde andet liv. Jeg har 1 HP. Nu er vi der campfire hernede. Hvor er campfire? Så du står også. Nej, du står og spøber. Det gør du da også. Åh, han er low. Ja. Han er død. Han er okay, så du rygter, når jeg prøver at riste ham. Nej, jeg vil ikke gå den! Jo. Kan vi så tage bordet her i stedet for? Oh my god, det kan jeg ikke finde ud af! Jeg kan ikke finde ud af noget! Men for helvede da! Du må sætte dig bag på køen her. Ja, jeg kommer op! Jeg kan ikke boost! Du kan rundt om, du har masser af tid! Oh my god, jeg har ikke masser af tid, min. Nej, jeg rister ham. Det kommer ikke til at blive. Den ene er helt okay. En ramt 100. Skåret trooper, heller ikke noget HP. Jeg flyver, det er bare en flyver. Må der ramme en af dem. Ramme nede på, når jeg heller ikke noget HP. Der er ikke nogen af dem, der er noget HP, og jeg bliver spist. Han har det HP. Han er der. Nice. Uff. Jeg håber, der er... De der siger til noget, jeg går lige i hovedet på dem. Okay. Der er mange, der er fuck mange. Fuck, der er mange. Så det er jo måske ikke en god idé. Jeg er på vej. En nå. Han fik mig, fuck. Den så gerne have den her gang. Så den bare tyder en af beginnet hoved på mig, så er det nu. Og det fortryder han nok, ja. Fuck, hvor nice. Nemt. Så fik Nufi lige et win derovre. Du kommer først af mig. Du kunne godt have nået det, men nu kan du nok ikke nå det mere, Saki. Jeg løber direkte op og ned fra dig, langt. Du er død, Saki. Åh, oh, men my fuck. Jeg er faktisk stadig i gang. Jeg lader dig følge næste gang. Det plejer du. Oh my god, man, jeg kan ikke høre en skid. Jeg kan vitterlig ikke høre en skid. Han prøver at gøre det ikke. Skid på ham. What? Nej! Fik en heavy shotgun, jeg ved! Der ligger... Oh my god, du... Der... Nufi! Du har en hjerne, altså. Hvad laver han? Nu lyder af spawn. Der ligger en shotgun lige udenfor, han lander ikke på den. Han går ind i huset i stedet for at prøve fucking 50-50, der har været den i 10 sekunder. Jeg så ikke, der var en udenfor, vel? Der havde jeg nok taget den. Jeg har også set hovedvarmet, altså. Fuck it, så kan det sgu være lige meget. Og jeg er over i kælderen, huset. Wow! Snipe ham, så kan I med den der. Hold up. Hold up. Hvorfor får du drugs på ryggen? Jeg ved ikke. Fuck, hvor snyde. Det er første gang, jeg har fundet en. Det første, jeg gjorde, da vi spillede i dag, det var at finde. Ja, det er faktisk
en vending machine. Gør bedre. Ej, nej, nej, nu. Jeg er pikke meget død. Det er en, man har mig. Nå, røg ned i vores box, Mufi. Han står lige ved siden af. Filmer nu. Det er jeg i gang med. Ej, er nogen, der har shotgun-skud? Er der nogen, der har shotgun-skud? Det er måske dumt. Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg er ikke, hvad jeg skal gøre det. Nej. Inter cannon. Der er en der slås. Oh my god, det er skud. En, der slår det. Du har shotgun-skud. Ja, du er ikke splitter. Man ved, hvor der ligger lidt. Åh, oh, han er her! Han er pæn! Åh, oh, han er crazy! Hvorfor er det døden, fucking kræse? Nå, så jeg havde helt galt på den, hva? Du er nu for os, kønne. Jamen, det er åbenbart. Åh, oh, der er en. Jeg har minis til en, kønne. Jeg har to minis selv. Krat i mig ikke langt, jeg kommer med den gejser. Åh, oh, der er sgu da en med en puh her. Der er nogen oppe i... Jeg kalder man en rift oppe i træ. Rift med spring. Åh. Det er der, jeg bruger for health. Skulle lige have en eller help? Nej, jeg skulle lige have en spue. Der try me, bitch. Nufi! Nej! Kæmpe griefer. Grøffer. Det er, når man er en, når man er en griefer. Han prøver at... Godt forsøg, mate. Jeg havde det der. Og jeg har ikke engang særlig mange mats, så... Det er der, jeg startede jo. Jeg prøver at blive flåsbær. Mate prøver at blive højere. Fuck. Hej. Det kunne være fedt, jeg lige kunne tage dig med. Ja, jeg tror, jeg dør her. Der er mange nede på. Nej, kønne, kønne, nej, ja, nej, nej. Jeg læser om den ene, den ene ramte 120. Ja, han er travel. Den ene er meget ved. Jeg har ikke mere bygge. Han stakker i hvert fald af min hamsterkugle. Kønne, jeg har en chok til dig, hvis det er. Uff. Ja. Uff. Det er i værtskens kugle, vi vil gerne have den tilbage. Han er endelig liv. Det er ham, kan jeg kende. Han er død. Men der er stadig noget. Jeg er nede i floden nu, ja. Han ramte før, men han er også inde. Jeg er 12, du er tilbage. Nogen, der kan... En ramte 100. Helt op øst. Nogen, der er stejt. Nej, undskyld. Shotgun skud, de går undvær. Jeg har 11 tilbage. Gå lidt her. Ja. Jeg har også en boom. Der er noget inde, mand. Han ramte 100. Han er død. Oh, shit. Hvorfor bliver jeg spliffet dig også, selvfølgelig? Har han noget heal? Ja, jeg går okay. Heal. Jeg er stadig på 50 HP. Ja, bål. En fald lige ned af bjerget der. Ja, ja, han stinker jeg nu. Han er nok. Så gør det. Han er op under dig. Jeg stinker op på dig, Saki. Sidste. Nej, det er ikke den sidste. Anden sidste. Jo, måske sidste, hvis... Han går ind, han stinker. Han er død. Han er død. Ja, det var nok. Ja, det var den sidste. GG! MPI. Og du er ellers, jeg tror faktisk, ja, det var derfor, jeg sagde det. Jeg tror faktisk, der er et hold mere. Jeg tror bare, det var for det hold, at det var den sidste. Haha, der singer noob. Wow. Et kill. Wow. Ja, det er ikke. Jeg lavede den bedste calls i spillet. Oh shit. Jeg mangler shotgun skud. Har I ikke så shotgun skud, så vil jeg gerne have den. Hvad så er der nogen, der finisher ham? Jeg nok. Jeg stinker dem. Der er en, der han er hvid. Ja, så der er ikke mere bygge med. Han er nok. Ah! Nej! Jeg så ikke, han stod lige der. Nej, ikke noget skjold. Ah. Ja, jeg rammer ikke ting. Jeg lyder den anden med boon. Nice. Han død. Boom. Boon død? Yes. Okay, slap ind, den bliver. Jamen, det er fint, du kan skrive. Okay, hvor en fan ramte mig, den der. What? Okay, hvor er det? Han skyder op. What? Han skyder den ned i sin anden ramte, så den op ind. Der bliver skudt bag mig. Nå, jeg lander over på de to vagtårne i år. Buh, jeg er som floor loop. Se, Saki, hvis du bare går ind den dør her, så... For real? Så har det været dig. Ah, det er godt at ramme dig. Hvor er de henne? Jeg ved ikke, der skal bare skyde på blue og beam hernede. Det er en blå pump. Der er en blå pump. Hvad? Okay. Den skulle lige markeres. Hvorfor fanden var den det? Jeg prøvede at markere den. Ja, der er tre dernede. En ramt 100. En mand karpe, jeg ved ikke, hvad skændte var. Får lige sådan en linje, at vi er lige ved fight, så det er sikkert. Ja. Jeg går lige ned og tager ikke bare. Åh, oh, jeg ramte fra ukendt. Den ene nok dernede. Nice. Jeg børster lige. Au. Lige så.
En, der bygger sig op på mig. Jeg tror, det er et fællesvæg. Så er der lige her. Der er en third party, der skyder efter mig. Jeg ved det ikke. Lige på mig. Han ramte 100. Han død. Er en lille tag. Helt død? Ja, helt død. Er en lille pump hedder det. Ah, dommer, det er faktisk et dog. Okay. En der ramte 100 i server. I for. Han er nok for død. Vi finisher ham. Han er... Den helt død. Ja, men ham der står nede foran han. Nå, jeg ved ikke det. Og ham der var lige foran ham, han blev nok og blev nated bagefter. Nå. Der er en mere. Yep, der kommer ikke. Han er død. Sådan. Får du lige en af de her skur, tror jeg. Det var sgu rigtig godt. Satans. Skur. Eller hvad? Skal jeg kraft en med Travis? Jeg synes, jeg kunne høre en. Ja, der er en. Det var der sgu også. Det virkede det der. Hvorfor åbner vi ikke bare, hvis der? Jeg tror, der er en derinde. Jamen, jeg var helt usikker, så bliver han så stille lige pludselig. Så. Ligger en nok her? Skal jeg være den kant? Gør det. Gør det. You won't. Ja, Madsen er kød. Men der er det, jeg tænker. Han har død forhold der, Mads. Easy kill. To mand i en bold, tror jeg. Eller bare så, en. Der er et helt hold i bolde. Nå. Hey buddies. De sætter sig fast på mig. De holder mig nede, drenge. Jeg bliver holdt nede. Kammer, det er ikke lige det. Stop, hold op. Det er min krop. Jeg vil ikke have det. Jeg kommer. Bold er laseret. Bold er død. De andre de lå bare i stikken. What the fuck? Han er død. Han lægger af, så han ikke kan skyde. Han er død. Nå, okay, de andre hopper ud af siden nu. Okay. Nej, han hopper ind i sin body, og de andre nakker hans bold. Der er en ny længere nede. Øst, der er en ny. Der er ikke med. Ja, ramte hende. Men der kunne godt have været død, synes jeg. Og så... Der er en boom med launchpadder. Ja, der er en boom med launchpadder. Den bolle ramte den der. Ej. Han døde. Han manglede lige en væg, det er selvfølgelig heldigt. En hus tilbage, så skal der kraftet med trickshots. Han er lige her med mig. Ej. Ja, ye! Jeg fik mig, ja. Jeg kravler lige ned. Så er det jo. Ja, det er det nogle gange. Jeg kravler bare ned. På vej ned. Hej. Det er vej, vi er fandme bare. Ja. Jeg har chok. Det er helt perfekt. Jeg er lige oppe. Jeg rammer ikke mit skud. Nå. Ender i samme boks som ham, fordi vi bare facer ind igennem alle bygninger i hele verden. Alt det gode der. Sådan slapper vi simpelthen aldeles af med det der. Åh, jeg gjorde det! Men jeg gjorde det! Skrætterbang! Så du det, Kalle? Ej, jeg kigger lige væk. Det er faktisk lidt uheldigt. Det er skuddet nogensinde! Ja, det er mit sæt. Ja, det er lidt uheldigt. Jeg kan ikke mere melodien. Jeg kan Star Wars. Det har jeg, og det er bare en klassefilm. Men jeg har set meget The Big Bang Theory, og der snakker de tit om Star Wars. Ej, for off. Det er vold godt. Det tror jeg er min yndlings, jeg elsker det. Jeg kan jeg godt lide. Men du har dårlig smag, men det er fint. Det må man også godt. Det er sådan en virkelig plat humor, jeg godt kan lide. Du skal bare vide, der ikke er stil i dit liv, men du må godt. For jeg er faktisk... Nej, okay, ja. Lagt sådan, jeg har købt tøj. Det var ikke særlig moderne. Hvad skulle du til at sige? Jeg vil gerne lige have dig fuldførende sætning. Jeg ved faktisk ikke, skulle du til at sige. Du har købt et eller andet. Hvad er det, du har købt? Men altså, jeg ved ærligt talt ikke, hvad jeg skulle til at sige. Jeg skulle til at sige, at jeg havde noget smart tøj eller noget andet, men det har jeg ikke engang. For det er det gamle, det hele. Men hvad er det, vi snakker om nu? Jeg kan lige skulle til at prale med, hvilket tøj han havde på. Jeg vil gerne vide, hvad det var for noget tøj, han skulle til at prale med. Ja. Jeg har et par joggingbukser på og en t-shirt. Ja, okay. Det er svært at slå. Det har jeg også. Hvordan? Bue! Det er min bue, det er min bue, det er min bue. Rimelig stilet. Jeg er lander på en pump, men jeg kan godt være, at lander senere end den anden. Ja. Jeg fik en bue. Ja, nej, jeg vil sidde der i grillen. Der er en et nyt doghouse. Okay, jeg lægger bare loot. Jeg kan ikke rigtig se nogen af dem mere. Fucking loot. Det er en ramt 100. Så er det også skønt.
Altså smart gennemsted af mate, men... Han sad heroppe. Han gør det ved mig. No scope. Yep, han gør det ved mig. Jeg kan ikke finde... Jeg finder mig ikke i, at han gør det der ved dig, så. Nej, det skal du nemlig heller ikke. Og der er jeg glad for, at der er, der er nogen, der sætter foden ned. En ramt 100. En ramt 100. Luk mig ind! Lad være, luk mig ind, Fred. Han er ramt, han er low. Nice. Pete. Han er ramt 100, ham herinde. Hvad fanden er det, jeg laver her? Der er en, din tvillinge herinde. Han er knocked. Ham under mig, jeg ved, det er en, der er en mere, der får født fat endnu. Der er måske lige været, skal sidste en. Nej, det er klart. Nu rammer jeg ham. Sådan, det er med eden. Der er to derinde. Okay. Oh shit. Dagen, hvor jeg ikke var en bil. Sorry. Ja. Fisk. Oh, er der nogen nordvest? Der er nordvest i, på vej ind. Det virker så ikke som super system. Åh, oh, fuck. Nej. Jeg skulle tage to sider af. Ja, der er laser. Der er nogen oppe side. Ja, jeg skal tage dem oppe. Åh. Oh. Der er en, der ikke noget skørt. Nej, der skal noget der. Ja, hej, for mini. Ej, hvor de irriterende dem der. Ja, på deres bål. Han er ikke noget skørt igen. Jeg er laser, der hvor jeg går. Fatteren. Nice, han død insta i ham over mig. Ej, en arm 150. Hvorfor presser de kun mig? En arm 150. Men der står og skød på dig. Fedt på. Jeg kan komme ud og tage den her. Jeg ser noget. Der er et svensker fodboldskin her på bakken. Lige der. Han ramt 100... Der er en lige over dig, man. Han er knocked. Ham over hver, tænker jeg? Ja. Okay. Men er der en mere, selvfølgelig. Jeg ved ikke, om der er. Der var sniped. Jo, lad os bryste det. Jeg blev... What? Og så kom jeg over noget øst fra. Fuck. Det var fucking fint nok. Fuck. Jeg pushede som en mini. Okay, tak for ham. Hvad er du henne, så? I spiller bare så rundt hos dig. Jeg skal bare være en idiot her. Jamen, den ene ramte 100. Åh, lige bootrick. Der kan du ikke åbne mere. Han prøvede at bygge ud den anden end. Jamen, den er ramt. Glider. Han går under, hvad der sidder. Gardunk! Satans. Han er nede i skoven. Ja. Yeah. Der har blevet sagt, open up. Open, open up. Der kan man følge op. Open up. Han løber ud bag mig. Han bygger op igen. Han bygger. Og han... Der er traps, og... Nej, det var mig. Jeg tror, jeg var. Jeg missede. Ebola killer. Jeg missede skud med buen. Han var lige i hovedet på mig. Jeg ved ikke, hvordan det gør. Wow.